Hej og velkommen til Popcorn. I dag skal vi anmelde endnu en film. Og det er en af de nye. Det er Over Kanten. Paul. Morgen, Henrik. Morgen, Paul. Du har en film med til os i dag. Over Kanten. Hvem spiller med i den? Det gør Jonathan Spang, Christiane Sambrumøller og Alexander Bivon. Hvad handler den om? Det handler om, at Freja og David er kærester, og de har købt deres drømmehus ved Møllens Klint. For de så finder ud af, det er huller i, og de bliver snydt i hushandlen. Det sker en dag sker der et mor ved Møllens Klint, og David sætter sig for at opklare det. Har du ikke lyst til at se et par klip? Jo, lad os det. Jeg erklærer hermed dette stykke land for vores. Her. Jeg har hørt, I har problemer. Hvor hører du det hen? Velkommen til Møn. Synes du ikke, det er lidt påtrængende bare at dukke op på den måde? Hun fortæller mig, det var Roas tidligere kunde. Som døde på klinten. Du synes ikke, det er lidt mærkeligt, eller hvad? Du ved jo, hvordan folk snakker. Det, I skal se nu, vil formentlig ændre den måde, I tænker på spil og virkelighed på. Prøv lige at se, hvad Roa har lavet. En glasplade til fuglehuset, så børnene de kan se ind. Håndværkeren knipper konen. Manden fatter Nava, og de skubber ham ud over klinten. Jamen, du forstår det ikke. Han er livsfarlig. Hvad er det, der sker med dig? Jeg tror, han lyver. Og det, der er værre, det er, at jeg tror også, du lyver. Hvad er godt ved filmen, og hvad er ikke så godt? Det, der er rigtig godt, det er, at den er optaget i et smukt naturområde. Og Jonathan Spang, han spiller rigtig godt. Man er jo vant til at se ham som stand-up-komiker. Og han spiller en virkelig god og en seriøs rolle. Det dårlige ved filmen, det er, at de ikke handler rigtigt, som de gør i virkeligheden. Hvad mener du med det? At hvis man finder ud af, at der er huller i huset, så går man jo til sin forsikringsselskab eller ejendomsmaler. Hvor mange popcorn vil du give den? 4 ud af 6 popcorn. Hvorfor det? For det første, den er meget urealistisk, og der sker mange mystiske ting. Jeg synes også, den er god, men jeg synes, den er god på sin måde. Som du også siger, jamen den er rigtig flot lavet, men man skal forstå handlingen. Er det en film, du vil anbefale til folk? Ja, det er det rent faktisk. Den vil jeg rigtig gerne anbefale, hvis man er til dansk gyser. Jeg kan se, at du har et par ekstra eksemplarer med. Hvad skal der ske med dem? Jeg har sat mig for, at vi skulle have en konkurrence her i Popcorn, hvis verden er med på den. Og hvad skulle den konkurrence gå ud på? Vil du ikke selv have lov at sige det til den derude? Jo, hvis det kan lade sig gøre. Værsgo. I aften har vi jo en konkurrence med her i Popcorn, som jeg anmelder. Hvad er Jonathan Spang mest kendt for? Stand-up, musik eller skuespil? Kan I svare, så send på adressen. Det kommer lige her. Tak fordi du kom og anmeldte Over Kanten. Husk, at film skal ses med popcorn.